Jeg var IT-koordinator for 10 år siden. Nu er det mig, der spørger efter hjælp. Man hører jo om de der phishing mails. Hvis folk vil mig noget, så må de ringe. Jeg skal i hvert fald ikke være den, der lukker hele butikken ned. Jeg havde først lige lært det gamle IT-system af King. Nu skal jeg så lave nyt. Det kommer bare ikke naturligt til mig. Jeg har det bedst med at bruge computeren, når der er fred og ro. Jeg forstår det ikke helt. AI og ny teknologi, ja. Men jeg vil gerne lære mere.